I Europa har der gennem nogle år foregået et arbejde med at kigge på varemærkesystemet. Det er sket både for at få et mere ensrettet system og for at gøre det enklere for dig at opnå en varemærkeregistrering. Samtidig er der i Danmark kommet flere valgmuligheder, så du kan tilrettelægge processen efter dine behov. Ændringen er sket per 1. januar 2019 og har indflydelse på flere områder, både på gebyrer, ansøgningsprocedurer og omkring indsigelser. Tidligere var det en ufravigelig betingelse, at varemærket skulle kunne gengives grafisk. Det gav problemer i forhold til at kunne beskytte nye typer af varemærker. For eksempel mærker, der består af en lyd, såkaldte lydmærker, og mærker, der indeholder en kombination af lyd og et videoklip, det som vi kalder et multimediemærke. Som et resultat af ændringerne vil du nu kunne indsende et mærke som for eksempel en lydfil eller en MP4-fil. En anden ændring er, at fællesmærkeloven er ophævet. Vi skiller nu i varemærkeloven mellem individuelle varemærker, kollektive mærker og garanti- eller certificeringsmærker. Reglerne om kollektiv og garanti- eller certificeringsmærker findes altså nu i varemærkeloven. Der er også sket en ændring omkring antallet af klasser, der er omfattet af ansøgningen. Nu omfatter gebyret for ansøgningen én klasse. Har du brug for yderligere klasser, er der forskellige gebyrer for den anden og de efterfølgende klasser, du vælger. Som nævnt er der nu kun én klasse omfattet af grundgebyret for ansøgningen. Du har nu fået større valgfrihed omkring den måde, som ansøgningen bliver behandlet på. Du kan vælge mellem den almindelige måde at ansøge på, den som du måske allerede kender, men du har som noget nyt mulighed for mod et ekstra gebyr at tilvælge en løsning, hvor vi nærmere begrunder, hvorfor vi anser de ældre varemærker, som vi har fremhævet i undersøgelsen, for at være en potentiel hindring for dit mærke. Der er også mulighed for at vælge en fast-track-proces, hvor du får hurtigt svar på din ansøgning, hvis du opfylder visse betingelser. Prisen for ansøgningen afhænger derfor af antallet af klasser, du vælger, og de valg, du træffer om ansøgningens behandling. Undersøgelsen er også blevet ændret. Det ansøgte mærke skal stadig leve op til en række krav, som at det er særpræg, ikke er vildledende og ikke er forveksligt med ældre varemærker. Nogle af disse krav bliver nu ikke længere forundersøgt af Patent- og Varemærkestyrelsen. For eksempel vil ældre virksomhedsnavne, personnavne eller værker dækket af ophavsretten kun blive vurderet, hvis det bliver gjort gældende i forbindelse med en indsigelse. Indsigelsesprocessen er også forandret. Tidligere blev mærket registreret, hvorefter det bliver offentliggjort, og der var så mulighed for at fremsætte indsigelser. Nu sker offentliggørelsen efter undersøgelsen, og registreringen sker først efter indsigelsesperiodens udløb, hvis der ikke er kommet en indsigelse. Indsigelsesperiodens længde er ikke blevet ændret, og stadigvæk 2 måneder. Som indehaver af et varemærke skal du være opmærksom på, at beregningen af registreringsperioden for varemærker, der registreres fra 1. januar 2019, er blevet ændret. Registreringsperioden beregnes du fra ansøgningsdatoen, og ikke som tidligere fra registreringsdatoen. Du kan stadig fremsætte indsigelse mod et ansøgt mærke. Nogle af de grunde, som en indsigelse tidligere kunne baseres på, kan ikke længere gøres gældende. Et eksempel kunne være, at det ansøgte varemærke ikke har særpræg. På den anden side kan du stadig begrunde en indsigelse med, at du har et ældre rettighed som et ældre forvekslet varemærke, et selskabsnavn, personnavn osv. Jeg har i dag nævnt nogle af de vigtigste ændringer, men der er sket andre ændringer af varemærkeloven, som kan have betydning for dig. Du kan måske have brug for mere information om gebyrer, fast-track-ansøgninger og begrundede søgningsrapporter eller anden relevant information. Hvis du har brug for mere information, er du velkommen til at besøge vores website.